Rasmus, første gang jeg var hernede, der fortalte du en historie, som jeg stadig mindes omkring Jonas Vingegaards dansk folkehelt jo. Hans VO2 Max. For dem, som måske ikke er klar over, hvad VO2 Max er, kan I ikke prøve at forklare, hvad det er? Jo, altså vi måler jo, som sagt, dit ildoptag. Så den måde, man jo gør det på, at vi sælger på en cykel. Det er med maske på, og så er der en stigende belastning. Så hver gang siger man, nu skal de bruge noget mere ilt, fordi det er blevet lidt hårdt det her. Men så kommer der så et punkt, hvor der er et eller andet, der sætter begrænsning. Altså, det er typisk dit hjerte. Det kunne også være for eksempel dine lunger, der ikke kan tage mere ild ind. Det kan være dine muskler, der ikke kan trække det ud og rent faktisk bruge det. Det kan være forskellige ting i blodet. Men der er en eller anden grænse. Hvad er den typiske barriere? Jamen, den typiske barriere er hjertet. Jeg tror, Team Danmark har målt den på Jonas Vingegaard tilbage, måske da han var 18 eller sådan noget. Det er sådan et parameter, der piker meget tidligt i livet, og som er fra, der er sådan et konstant fald derefter. Men der var den på 97, som er den anden højeste, der nogensinde er målt. I verden? I verden. Så voldsomt. Hvad er den gennemsnitlige danskers VO2 Max? Altså det, vi typisk ser hernede, er, vil jeg sige, er mellem 30 og 50, tror jeg. Det er måske meget godt lige at have i mente næsten, når man skal se Tour de France til sommer, og man sidder og siger, tryk nu til, ryk nu fra.